God aften, og velkommen til den næste time. Ikke så snart var vi i gang med at sende igen i går, før det strømmede ind med e-mails fra seere til den 11. times hjemmeside på dr.dk/11. Og jeg vil godt lige starte med at læse en e-mail op. Den lyder sådan her. Den 11. time er tilbage, og tak for det. Det undrede mig dog, at der ikke var nogen gæster med i gårsdagens premiereprogram. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan holde ud og se Bertelsen og Brygger gokke den af på hinanden en hel sæson. Inden vi når så langt. Jeg skal måske lige introducere et nyt element i programmet, som er den her knap, som vi bruger til at markere, når der bliver sagt noget sjovt. Det er også noget, en seer har bemærket. Kendingsmelodien fra Benny Hill. Ja. Den britiske komiker. Michael Jackson var i øvrigt, var og er stor fan af Benny Hill. Det er jeg også. Ja. Ja. Og ved du, hvordan han døde? Nej. Han boede hele sit liv i en toværelseslejlighed. Og hans producer havde ikke hørt fra ham i et par dage. Fandt ham så død, siddende i hans favorit lænestol i sin pyjamas med fjernsynet kørende. Hvad så han? Jamen, der havde han været død i et stykke tid. Okay. Ja. I aften i den efter time, der... Vidste du i øvrigt, at Benny Hill blev født den dag, Lenin døde? Nej, det kan jeg ikke. I aften i den efter time, der skal vi møde en ung, ny dansk stand-up-komiker. Vi har ikke haft et stand-up-komik før i den efter time. Nej. Blandt andet fordi, at det er en meget svær scene at bide skære med. Men så er det jo faktisk en gæst, vi får. Ja. Ja, det er så den første gæst. Men jeg vil egentlig også godt tale lidt om det her med gæster. Jeg har en helt særlig gæst, som jeg godt kunne tænke mig at få i studiet i den her sæson af programmet. Jeg mener, at han er den største nulevende danske skuespiller. En af de helt store karakterskuespillere, som vi har alt for få af. Jeg taler om Jørgen Reenberg. Selvfølgelig. Han skulle være meget svær at overtale til interviews. Ja. Han er ikke nem. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig, at vi starter det her program med, at jeg ringer til Jørgen Reenberg og forsøger at få et interview i stand. Kan du række mig telefonen, mens du så holder portrættet? Og så tænker jeg på, at vi bagefter kunne ringe til en gæst, som du gerne vil have. Ja. Det er med en vis ærefrygt, jeg ringer. Se, om den bliver taget. Ja, hallo. Jørgen Reenberg. Ja. Michael Bertelsen fra den 11. time på Danmarks Radio. Jeg har netop fortalt seerne, at i det her program, der har jeg en drøm om at få dig som gæst, fordi jeg mener, at du er Danmarks største karakterskuespiller. Ja, all right. Jeg har en idé. Undskyld, jeg er lidt forvirret. Ja, nu skal du sige til mig, hvad er du vil have, jeg skal gøre? Jeg forestiller mig, at vi sender den 11. time. Du kommer ind, er til stede i studiet, overværer vores program. Ja, men søde du, ved du hvad? Jeg er jo en gammel idiot, og jeg har altså gået til prøver nu på en forestilling, som skal være mit 60-års jubilæum. Det er jeg klar over. Og samtidig
er jeg i gang med en bog. Det er noget, jeg har sagt nej til i 20 år, for jeg synes, alle kommer med deres bekendelser nærmest fra de 40. Og derfor har jeg sagt nej til det. Men nu er jeg altså blevet overtalt og er i gang med det. Og det vil sige, at jeg både sidder og skriver, og samtidig bliver der taget nogle interview med mig, så jeg kan først, når jeg har overstået den premiere. Men du er positiv over at være gæst i programmet? Ja, det vil jeg gerne. Men jeg kan under ingen omstændigheder, før jeg har overstået. Jeg kan ikke rumme mere i øjeblikket. Min makker vil gerne lige spørge om noget. God aften, Jørgen Reinberg. De taler med Mads Brygger. Dag. Jeg har et forslag. Ja. Jeg kan godt forstå, at det kan fylde meget med jubilæumsteater, og der skrives en bog og så videre. Men hvad med, at de kom ind i studiet og bare altså var til stede, uden at sige noget? Jamen det... Du er sød, fordi du kender ikke mit nervesystem. Og nu er jeg blevet så gammel en idiot, så jeg havde jo troet, at det ville blive bedre. Men jeg vil godt komme ind og tale med jer. Men jeg kan ikke både komme og sidde. Det har jeg ikke tid til i øjeblikket. Det lader sig overhovedet ikke gøre. Må jeg lige... Altså det... Her kommer Michael Bertelsen igen. Vi må høre lige her. Det er jo ikke fordi, jeg... Jeg er virkelig her. Ja, men... Og der kan jeg altså ikke klare mere med mit system. Men hvornår kan jeg ringe igen? Så vi nu kan komme... har jeg jo sagt, at jeg skal have den premiere. Og det er hvornår? Ja, det skulle være 4. april. Må jeg ringe efter premieren? Ja, naturligvis. Så ringer jeg der, og så prøver vi at få en aftale i stand. Ja, ja. Og undskyld forstyrrelsen. Ja, ja. Skal vi prøve at ringe til... Det havde jeg ikke meget held med. Nej, det kan man ikke sige. Så den seer, der gerne vil have, gæster i den 11. time, kommer til at vente lidt endnu på Jørgen Reinberg. Den gæst... Men du kan godt høre, at han er en meget stor personlighed, ikke? Meget. Den gæst, jeg godt kunne tænke mig, er mere folkelig, vil nogen mene. Der var jo en tid, hvor jazz var det hotte shit. Ja. Som hiphop i dag. Det lyder, som om jeg er 40 år. Men hvem var jokeren? Hvem var LOC? Hvem var nikkeren i slæden? Nieren. Tilbage i de frodende jazz-60'ere. Ja. En af dem var Ole Borglers Hansen, som jeg har et billede af her. Nej, det er Jørgen Reinberg. Nå, det er Jørgen Reinberg. Var han Nieren og jokeren? Nej, her er min mand. Okay. Ole Borglers Hansen. Ja. Han er her fotograferet i en bagerforretning. Han bærer en bowlerhat, der i navnet Ole Borglers Hansen. Og en af de få tilbageværende levende jazzlegender. Er han din drømmegæst? Ja. Lad os ringe og få ham på. Hvordan har du fundet ud af, at du godt vil have ham som gæst? Hva? Det var da jeg så hans billede. Ja, det er mig. Er det Ole Borglers? Ja, det er det. God aften, Ole Borglers. Du er med i den næste time. Ja. Har jeg ret i, at du er en jazzlegende? Ja, det er jeg. Lige for at den næste time ser kan forstå, hvad det er. Ja, det er jo en, som har været med siden en gang i 60'erne med jazzmusik. Du har været det hele igennem? Hele igennem, ja. Og du er kendt for at gå med bowlerhat?
Ja, det er jeg. Det har jeg også gjort siden de sidste 40 år, ja. Dagligt? Ja, faktisk, ja. Jeg har fundet et billede af dig på nettet, hvor du står inde i en bagerforretning. Ja. I en bagerforretning? Ja. Ja. Hvor du har bowlerhat på. Ja. Men jeg skulle til at spørge dig om, hvad du købte i bagerforretningen. Ja, det kan jeg ikke erindre nu, men det var vel nogle boller. Har du en sød tand? Hvad siger du? Du har en sød tand. Ja, det har jeg meget, ja. Ole Bowlers, kunne du tænke dig at være gæst i den 11. time? Ja, det kunne jeg godt, ja. Kan vi aftale, at inden for de kommende uger, der kigger du forbi studiet? Ja. Hvad skal vi tale om? Og så synes jeg, at vi skal tale om dit liv som jazzmand. Ja. Men kunne du allerede nu, i det bagkatalog af anekdoter, du har, vælge en og dele den med os nu? Ja, det er jo sådan lidt uartigt, men det er alligevel, altså, da vi, i 70'erne, vi var i Vognporten i huset, det var byens bedste jazzklub. Ikke? Ja. Og der sagde vi altså simpelthen, at god jazz, det er bedre end fisse. Ja. Det sagde I? Ja. Okay. Ja. Tak for det. Og det var ret godt. Ja. Men ellers så har jeg, ja, jeg har ikke nogen rigtig gode. Jeg skal lige tænke mig om, jo, ikke? Men prøv, vi gemmer resten til senere. Vi gemmer resten senere. Jeg glæder mig til at få dig på besøg. Ja, ikke? Hvornår tror du, det bliver? Jeg ringer en af de nærmeste dage. Du ringer mig en af de nærmeste dage. Men ja. Det er ikke tidligt om morgenen, vel? Ikke for tidligt, nej. Du er jo en jazzmand. Ja, ja. Ja, det er det, ikke? Det er ja. Det. Men ja, det godt, vi tager sød. Det er godt, hej. Hej, Ole. Nu bliver det lidt retrospektivt, for der er nogle løse ender fra den 11. times fortid, der skal bindes. I dag er det etårsdagen for et bestemt interview her i programmet. Det er nemlig et år siden, at vi interviewede detektivforfatterne Britt Bardenbach og Ole Hans Jensen om deres bog Den sidste aktion, dobbeltmordet på Peter Bangs Vej, opklaret. Et program, som gik hen og blev nummer 2 på den top 20, som seerne stemte ind på den 11. times hjemmeside. Ja, blandt andet fordi, at dobbeltmordet på Peter Bangs Vej i sig selv er interessant. Det er uopklaret. Detektivforfatterne mener at have opklaret det, og har lavet et altså, besynderligt stykke konspirationsteori for folkepensionister, og en bog, som i virkeligheden også er en kollektiv roman, i og med, at en fluxuskunstner fra Aalborg har formået at blive medforfatter uden detektivforfatternes viden og velvilje. Han hedder Peter Vendelbo og blev også interviewet. Han har så plantet forskellige falske oplysninger og ikke eksisterende personer i bogen. Ja, blandt andet kunne du vise det her. Billedet her, mener detektivforfatterne, forestiller Helle Sjæl Jacobsen, som skulle være datter af ægteparet Jacobsen, der altså blev myrdet, eller rettere sagt ikke blev myrdet, ifølge detektivforfatterne. Det ellers, så vidt vides, barnløse ægtepar fik netop denne datter, Helle Sjæl Jacobsen, som ifølge detektivforfatterne arbejder for Secret Service i Washington i USA med at beskytte den amerikanske præsident. Problemet ved det hele er bare, at billedet stammer fra en tysk hjemmeside for et firma, der sælger boliger til pensionister. Og så sådan kan man i virkeligheden blive ved. Og bukserne blev trukket godt ned om ankelhaserne på detektivforfatterne Britt Bardenbach og Ole Hans Jensen i den 11. time. Nu er der nyt i sagen. Fordi at detektivforfatterne klør på med krum hals og har nu udgivet et tillæg, et appendix til den sidste aktion, der bærer titlen Den sidste aktion ekstra dokumentation. De fortsætter for det første med at hævde, at Helle Sjæl Jacobsen eksisterer. Man kan se her, der står Helle Sjæl Jacobsen beskytter Hillary Clinton. Og så er den 11. time på en eller anden måde også kommet ind i historien. De skriver her i starten af det nye appendix. Mads Brygger og Peter Vendelbo burde i dag sidde i fængsel for overtrædelse af paragraf 263 i straffeloven, samt for andre lovovertrædelser. Og derfor er det uforståeligt, at DR's generaldirektør Kenneth Plommer stadig har Mads Brygger ansat i DR,
og han tilmed holder hånden over denne journalistiske Carl Smart. Der er næppe nogen, der kommer op på siden af Mads Brygger, når det drejer sig om løgn og svindel. Du snøfter meget. Jamen, jeg har fået en snue. Du er ikke på kokain? Nej. Okay. I ekstramaterialet kan man også læse om den nu afdøde mimeklovn Marcel Marceau. Har du lagt mærke til, hvordan jeg er blevet sådan nærmest sekretær for dig? Det er mig, der bare, jeg sidder bare og holder billeder. Er du på kokain? Mimeklovn Marcel Marceau har Peter Vellenbo plantet i deres meget omfattende sammensværgelse som en del af den kreds af mennesker, der beskytter ægteparret Jacobsen. Ham er der et billede af der. Altså mimeren, den verdensberømte mimer? Og nu afdøde mimer, ja. Er han også med i det? Det nyeste nye i sagen, det kan man læse om på detektivforfatternes hjemmeside, der har adressen npi-news.dk. Den er et besøg værd? Den er altid besøg værd. Her kan man læse om, at Jesper Langberg, der spiller lægen i tv-serien Sommer, også har med sagen at gøre. Overskriften lyder, Dr. Sommer har også holdt sin rigtige far og mor skjult. Jesper Langbergs rigtige mor var ofret i dobbeltmordet på Peter Bangs vej. Ægteparet opfordrer så Københavns politidirektør Hanne Bæk Hansen til at tage Jesper Langberg ind på stationen og underkaste ham en hård, hård afhøring. Det lyder nærmest som om, at Jesper Langberg skal waterboardes. Men ikke blot har vi i det her program en kongelig skuespiller, en jazzlegende og en meget interessant detektivroman. Vi favner så bredt, at vi også har stand-up komik under vores bowlerhat. Det er sandt. De skjorter, jeg bærer i den efter time, køber jeg i en butik i det indre København. I pågældende butik har jeg flere gange mødt en yngre mandlig ekspedient, som gerne vil bryde igennem som stand-up-komiker. Man kan sige, at han vil være, hvad bliver det, tredje generations stand-up-komiker. Han har fortalt mig om, hvor svært det er at få mikrofontid i de få stand-up-klubber, der er i København. Og hans store drøm, det er at ligesom få lov til at optræde på landsdækkende tv. Så tænkte vi, lad os give ham hans lucky break i den 11. time. Hej Kasper. Velkommen. Tak. Du møder simpelthen Mads Brygger i den tøjbutik, hvor du arbejder. Det er korrekt, ja. Hvad tænker du så? Jeg tænker jo allerførst hen og sige pænt goddag og er stor, stor, stor fan af programmet. Ikke? Ja, men du tænker vel også? Der er en mulighed. Det er lidt, hvad skal man sige, den amerikanske drøm. Ja. Altså, der taler man jo om det her møde imellem en tv-stjerne og en, ja, i det her tilfælde en ukendt. Ja, en ekspedient, og så sker det bare. Her er dit lucky shot. Der sker noget, ja. Ja, helt sikkert. Men, nu skal du høre. Vi kunne godt tænke os at give dig din landsdækkende debut. Ja. Du skal bare være klar over, at herinde, hvis du kan overleve det, så kan du overleve alt. Det er jo ikke X-faktor, vi er i gang med her. Nej, det er jo ikke, hvad skal man sige, vi sætter jo ikke amatører op på en piedestal og hylder dem fra morgen til aften. Nej. Altså, i den næste time og på DR2, er der ikke plads til amatører. Der er plads til det professionelle. Og hvis man viser bare en fli af noget dilettantisk, så bliver man flået fuldstændig fra hinanden. Ja. Men er du overhovedet klar over, hvad det er, du går ind til nu? Vi kommer ikke til at bruge den her knap. Altså, vi kommer ikke til at hjælpe dig på nogen måde. Det er indforstået med jer. Det er mig og mikrofonen. Ingen kunstige virkemidler. Og det er det. Og sådan skal det være. Du skal også tænke på, at altså,
99,9% alt fjernsyn, det er glemt næste dag. Det er kun, hvis det går katastrofalt dårligt, eller hvis det går fantastisk godt, at det vil blive husket. Ja. Hvis det går katastrofalt dårligt, så laver vi det bare en gang til på et senere tidspunkt. Okay, ja. Men altså, under ingen omstændigheder hjælper vi dig. Det er også, jamen det er også, jeg vil heller ikke have noget hjælp. Jeg vil da stå for det, at jeg kan, som, eller det som jeg føler, at jeg kan, ikke? Det, ja, det bliver sjovt, det bliver underligt. Det er jo kun det, som jeg tog, der er mig til at være mit publikum. Du skal også vide, at hvis Michael og jeg ikke griner undervejs, ja, så er det ikke nødvendigvis fordi, at det ikke er sjovt. Nej. Altså, det kan lige så meget have noget med vores egne idiosynkrasier og humor at gøre. Ja, ja. Ja. Skal vi kaste os ud i det? Jeg synes, vi skal give den fuld røv og torpedo, simpelthen. Det skal vi, ja. Held og lykke. Tak for det. Her kommer Kasper Eriksen, stand-up-komiker. Ja, lad os få skudt det her i gang. Kasper Eriksen var mit navn, bor i København, men er født i Hobro. Jeg ved ikke, om de to værter ved, hvor Hobro ligger. Jylland? I Jylland, det er korrekt. Hobro ligger placeret ned i et hul. Hvilket jeg selv synes er meget, meget pudsigt, fordi jeg føler ligesom også, at når du så kommer kørende, og så kører ned, så stopper al civilisation. Og kommer ligesom igen, når du kommer op. Og det, der så sker, det er, at du kan så komme kørende, og så kommer du kørende civilisation op igen. Men prøv at høre, hvis du kører hurtigt nok, så flyver du direkte hen over lortet. Kører du den her situation i slow, vil du se en af de lokale, der hopper ned fra bunden af Hobro. Sker der noget? Hvorefter jeg så kan svare, Nej, der sker ikke noget. For der sker ikke noget i Hobro. Det eneste, der sker, og det, som alle fejrer hvert år, det er, når Ambo kommer til byen. Ambo, et lille omrejsende lortetivoli, hvis eneste formål er at få drukket far, mor, babyer, børn så stive, at de glemmer, hvilket lortested de bor i. Og det kan man så sige, det er meget sjovt. Og så prøv at høre her. Situationen kan så udspille sig i Hobro med, at der kommer en fyr. Og det er ikke løgn. Det tror jeg virkelig. En familiefar, der kommer gående, trist til mode, kommer han gående og tænker, hold kæft, mit liv er nederen. Tombola og øl. Ja! Ambo. Hvorfor fanden har de valgt at kalde det her Tivoli Ambo? Jeg har min teori om, at der sker så mange udpumpninger, at ambulancerne simpelthen bare kører i pendulfart dertil. Altså en ambulancefører, der kommer hen og siger, prøv at vi har en lille baby på 2 måneder, og et barn på 4 år drukket så stive. De skal til udpumpningen nu. Jeg står lige og skyder. Men. Jeg tabte tråden. Fuldstændig. Kom op på cirkulæt. Skal vi køre videre? Har du tabt tråden? Jeg har tabt tråden, men prøv at vente lidt. Jeg tænkte på... Du skal sætte sidste ting ind. Ja, sidste ting. Slutspurten, og så skal du op og cirkulæt. Er det rigtigt? Ja. Er der ikke mere tid? Jo, men du kan godt lige komme med en slutspurt, og så gå op og cirkulæt. Okay, jamen, så tror jeg, vil komme med det, som plejer at køre meget godt. Prøv her. Jeg ved ikke, jeg er sådan meget optaget af film og serier generelt, men noget, jeg har lagt mærke til i film, det er, at de tager aldrig skoene af, når de er indenfor. De tager aldrig skoene af i film. Specielt ikke i serier. Og så kan det være ligegyldigt, men jeg ved ikke, hvad der skal ske, men det, der er meget heldigt, det er, at de kan storme ud, hvis de har haft et skænderi med en kæreste eller en eller anden. Så kan de bare storme ud af døren. Og vi almindelige mennesker slipper jo ikke for det der pinlige øjeblik. Hvis vi har været på skændelse med kæresten, og hun siger, jeg synes, du skal gå, er så fucked af dig. Det kraftede mig også sidste gang.
Altså. Men det var så åbenbart det sidste her, jeg kan nå her på falderæbet at sige. Så jeg vil sige tusind tak for i aften. Var det hårdt? Det var lidt hårdt, fordi jeg havde forberedt 10 minutter. Og havde en helt speciel inde i hovedet. Ja. Men jeg vil sige, ja. Du skal blive ved. Du synes, jeg skal blive ved? Og jeg synes, du skal arbejde på noget mere materiale. Og så skal du komme igen altså inden sommer. Ja. Det vil jeg utroligt gerne. Vi tager en reprise. Vi tager en reprise. Nu skal du sige godnat. Det kan du gøre der til vores seere. Jeg skal sige godnat, og hvad tænker man, når man lige er optrådt på landsdækkende tv? Man tænker, det var sjovt, det var grænseoverskridende. Men det, der nok er vigtigst, er, at ligegyldigt hvad, så går jeg hjem til en familie, en kæreste og nogle gode venner. Og så bliver jeg ved, for det er det, jeg kan lide. Og det skulle jeg også til at gøre. Godnat. Thank you.